Vi har valgt opgaven gepard og gazelle. Vores problem er, en gepard løber efter en gazelle. Hvornår indhenter geparden gazellen, hvis gazellen har et forspring? En gepard løber med en hastighed på 28 meter i sekundet, og gazelle løber 22 meter i sekundet. Gazellen starter med et forspring på 50 meter. Vi vil løse opgaven ved at lave en graf ud fra to funktioner og se hvor de mødes på x-aksen, som betyder sekunder, og y-aksen, som betyder meter. Ja, så først vil vi lige sætte nogle funktioner ind. Geparden den er 28x, fordi det er 28 meter i sekundet gange x, efter mange sekunder der. Gazellen det er 22x, fordi at det er så mange sekunder, plus 50, hvilket er 22 det helmingstallet, og 50 det er hvor den skærer på y-aksen. Så vi ser her, at geparden den har en bedre stigning, men gazellen den har en bedre, den har ikke så god en stigning, men den starter højere op. Det vil sige, hvis vi nu sætter et punkt der hvor to skær, så ser vi at det skærer på 8 i sekunder med 8,33 sekunder, og den 233 meter, 0,33, det de mødes. Det vil sige, at det er der hvor de mødes. Ja. Så det er jo nogle meget spændende informationer, og det kan vi bruge sådan en hel del. Farvel.